gamle S-tog for sidste gang i almindelig drift. Dermed er en epoke slut, og de er på denne tur med til at tage afsked med de gamle S-tog. Denne togtype kan fremover kun opleves som veterantog. Denne type S-tog har kørt på S-banen de sidste 40 år, og har derfor i mange år været en del af københavnernes hverdag. I dagens anledning går personale fra Dansk Jernbaneklub gennem toget og uddeler chokolade, og de interesserede kan også få et diplom og en folder om toget. Hvis de vil vide mere om de gamle tog, kan de se udstillinger om dem i forhold på Holte station og Høje-Taastrup stationer. Vi ønsker dem en rigtig god tur. Næste station er Vesterport. Selvfølgelig også, så skal du holde dig til. Nej, det er det. Hey, var det ikke det der efter, vi var med? Lad mig se. Jamen, er de to ikke de samme?